Acubis One håndterer dine diæter nemt og enkelt. Indtast diæterne direkte i appen, når som helst og hvor som helst. I Acubis One registrerer du dine diæter ved at indtaste detaljerne fra din tur. Herefter registrerer du diæterne for de enkelte dage. Vælg Send for at sende din registrering til godkendelse. Som FastTrack-kunde sendes registreringen af dine diater direkte til godkendelse. Nederst på dashboardet i Acubis One finder du en historik, som giver dig et overblik over dine registrerede diater. Historikken viser også, hvor langt den enkelte transaktion er i godkendelsesprocessen. Når transaktionen er markeret med et timeglas, afventer den godkendelse. Er transaktionen markeret med et flueben, er den godkendt. Registrer dine diæter i Akubis One med det samme. Det er nemt og enkelt. Vil du vide mere om Akubis One, kan du læse mere på akubis.dk. Her finder du også information om vores standardløsning Akubis EMS.